Prøv lige. Ja, hej og velkommen til Forsøg med Lasse. Jeg vil forsøge at drikke for mig 2 liter vand på 30 sekunder. Så godt som jeg nu kan. Nu. Prøv at lave vindue. Hvor langt skal jeg gå? Ja, snart 30 sekunder. Nej, nu sagde den. Kur er den. Nu kan jeg godt nok ikke. Giver du op? Ja, det kan jeg godt nok op. Det er bare vand. Det kan ikke passe. Og pizza. Er i undskyld, at det første forsøg lige mislykkedes, men og jeg er sikker på, at det andet forsøg lykkes. Vi ses senere.